Jeg vil gerne snakke en lille smule om Drake. Kan vi få ham frem? Bam! Der er han. Glad, smilende Drake. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg rigtig godt kan lide Drake. Jeg er fan af ham, jeg rigtig godt lide hans musik. Og hvis I også er tosset med Drake, så har jeg ikke én god nyhed. Så har jeg to gode nyheder. Fordi det er sådan her, i den her uge, der har Drake været så venlig at smide to nye numre op på internettet. Og det ene nummer, det hedder No New Friends. Mega fedt. Det handler om, at det kan godt være lidt svært at få lidt venner, når man er i den her branche, fordi man ved aldrig rigtigt, hvad folk egentlig vil have af en. Fordi man er kendt, og man har en masse penge og sådan noget. Mega fedt nummer. Så smed han også et andet nummer op, og nu havde vi jo Beyoncé på H&M-billederne lige før her. Og det her nummer, det andet nummer, som Drake har lagt op på nettet, det hedder Girls Love Beyoncé. Det er jo meget tilfældigt, det er ikke noget, jeg har planlagt. Og det handler simpelthen om, der snakker han meget ærligt om det der med at være single, og hvor svært det er at finde den rigtige pige igen, når man er i det miljø, han er i, og man har så mange penge, og der er sikkert rigtig mange piger, som godt kunne tænke sig at kramme på Drake, men hvilken en skal man kramme? Det kan godt være lidt svært, så det har han også lavet et nummer om. Og de her to numre, dem synes jeg faktisk bare var kampfede. Jeg blev rimelig overrasket. Jeg vidste ikke, at man smider to numre op på en uge. Det er sådan rimelig gavmildt. Så jeg har lagt dem op på vores Facebook-side, så I kan komme ind og tjekke numrene nu, fordi jeg synes, de er voldsprøvede, så det kan jo være, at I også synes, de er rimelig fede. Så det var alt for musiknyheder.